Plus. Halløjse og velkommen tilbage til en omgang Subnautica igen. Jeg skal lige rykke lidt på mikrofonen, sådan der, så kan vi bedre høre hinanden. Godt, så vi er i gang med at... hvad er vi egentlig i gang med? Jo, vi er i gang med, at vi skal have opgraderet diverse ting. Vi skal se, hvad vi skal bruge for at opgradere prawn suiten, så den kan få det her. Den der thermal, vi skal bruge en kyanite crystal, og vi skal bruge noget wiring kit. Godt, så der skal vi nok lige en tur tilbage til ubåden her, som vi har parkeret herovre. Hvordan var det lige, vi lavede det? Undskyld, det er lidt mørkt. Skal vi bare se wiring kit. Jeg skal bruge sølv over. Jeg kan godt være, at jeg lige skulle tænde lyset bare lige for den. Skæskyld. Åh, det er den der. Ah, den er, så kan jeg bedre se. Wiring kit, wiring kit, wiring kit. Jeg skal lige kigge alt det her igennem. Hvad har vi her? Har vi sølv over? Så laver vi wiring kit. Vi laver lige... Ja, vi kan så kun lave en. Hvad nok? Har jeg mere sølv, der har jeg faktisk. Det. Vi laver altså lige et par stykker her. Sådan der. Og laver en mere. Nu skal vi bare finde noget kyanite crystal. Jeg tror, jeg har det oppe i en af de her lockers. Og det har været et stykke tid, siden jeg sidst har fået spillet noget Subnautica her. Hvad har vi ikke? Har jeg lagt den her i? Nej, der har jeg ikke. Det var da mærkeligt. Jeg ved, jeg har været i lavazonen. Titanium. Kolossalme, titanium. Hvad er den? Det var da mærkeligt. Hvor har jeg dog gjort af dem? Er det der? Det er ikke der. Er det der? Det er heller ikke der. Er det der? Det var da mærkeligt. Hvor har jeg gjort af mine kyanite crystals? Aha! Se, det nu begynder at blive spøjst. Er der gået ged i nogle af mine safe games? Det kan godt være. Ikke sådan, at man har alt for mange skab her. Det var da mærkeligt. Det. Kan det være, de måske... Ja, det kan måske godt være, de stadigvæk er over i min prawn suit, som jeg... som jeg fik dukket over. Okay. Det blev mørkt. Jeg kan det godt være, at de overvalgte mig. Jeg skal måske lige over på den anden side valgte mig. Jeg har stadig sine problemer, synes jeg. Jeg hakker lidt. Den er tom. Det forstår jeg ikke noget af. Jeg har da været en tur i lavazonen. En gang i lavazonen, en gang i lavazonen. Jamen, jeg har været der. Jeg har været der. Det er bare mærkeligt. Hmm.
power cells. Ikke flere stories. Ja. Det var da underligt. Skal vi sørge for at få spist? Det er da underligt. Jeg er da helt sikker på, jeg var helt sikker på, at jeg havde fået. Det var lige den der. Jeg er da helt klar på en tur dernede. Nå. Det er da underligt. Det betyder, at vi bare skal tilbage til lavazonen igen, jo. Jeg er helt sikker på, at jeg fik... hentet nogle... kinder crystals. Ja, okay. Jamen, det skal da heller ikke være nemt, det her dag. Åbenbart. Så vi hopper der bare lige ned her. Wow. All systems online. Og den der. Vi ser hvad for en opgøs har vi har. Den der, ja. Det er Mark 1, jeg kun har på den her. Jamen vi får lige... vi er alene, sådan så vi passer nogenlunde med. Det forstår jeg da virkelig ikke noget af det her. Hvad siger den, skal jeg have Mark 1, den har vi, og Legion, ja ja, og Kynite Crystals. Ja, yeah, okay. Ja, det forstår jeg ingenting af. Men jeg vender tilbage lige snart, jeg har fået fundet ud af, hvad der egentlig foregår her. Så indtil da må vi lige sige, vi ses. Godt så, jamen jeg fandt ud af, at min self-game, det var der ikke. Så det jeg lige gjorde hurtigt, det er, at jeg lige tog en tur. Nu kan jeg lige gå ud her og se. At jeg lige simpelthen tog en tur herned igen. For at finde det her Kynite Crystals. Og simpelthen, ja, hvad kan man sige, starte lidt forfra.
Rødøjet fisk, ja, okay. Godt så. Så jeg har fået fat i Kainer Crystals. Se om der er nogen. Ikke nogen parasitter. Fantastisk. Nu skal vi se, hvad har jeg egentlig i min... sådan lidt af hvert. Og lidt frokostvæg her. Skal jeg lige huske at få noget at spise, jo ikke? Den her. Jeg faktisk altid synes, det var lidt i vejen deroppe. Sådan der. Det vi gør, det er, at vi fiser tilbage, som I kan se. Jeg har også snydt lidt. Det er det, vi gør her i TV-køkkenet i dag. Jeg har også snydt lidt ved, at jeg får bygget en base hernede. I hvert fald en god starterbase. Jeg får bygget sådan en thermal dingene ud derovre. Sådan som den får så får kommet saft og kraft, og som vi kan se, vi har 260. Vi kan godt gøre det bedre. Godt, så det jeg så kan gøre her, det er, at jeg selvfølgelig kan bygge den her boba tree her. Hvad så får jeg bare bygge den lige her? Vi skal lige den her planter. Var det ikke den her? Nej, det var den her. Upmarket. Den passer den faktisk bedst i designet. Sådan der. Sådan der, så har vi nemlig blandet boba tree der. Sådan der. Vi kan se, der er stadig den her warper der. Jeg prøver nogle gange, prøver simpelthen at lukke den væk. Men den vil køre, vil jeg sige til den. Og vi kan lige lægge nogle af dem her derovre. Der. Lidt fisken også. Og hvad er egentlig bold? Nej, og quartz. Men jeg kan lige prøve at se, hvor meget det egentlig koster at få bygget sådan en ekstra af de der thermal power generators der. Eller termiske kraftgeneratorer. Aerogel, titanium og magnetite. Og magnetite, der har vi godt nok ikke meget af. Ej, hvad koster det at lave scanning room? Gold cores and coral. Vi skal tage nogle af tingene over fra ubåden. Altid bruge. Tag dem der med, for at vi kan lave hærdet glas. Og et par stykker af det der. Og den der. Hvad var det, vi havde den der? Ikke så meget. Hvad er den der? Jeg tager lidt af den der med. Og tager vi lidt guld. Så er det lige 10 om. Bly. Lidt med guld. Og her. Masser af guld. I det guldeste. Går over. Og der. Jeg går til at tage noget glas med derovre.
ikke plads til mere. Så tager vi lige en svømmetur igen. Badum, badum, badum. Titanium. Der kunne det være fedt, hvis man havde lidt større inventory muligheder til ens hoveddragt. Jeg ser, jeg har mere titanium den der, nej, der har jeg brugt. Nu der. Alt det titanium, vi kan få. Så vi kan bygge den her. Jeg går og tænker på at bygge sådan et scanning room hernede også nemlig. Undskyld. Undskyld igen. Ah. Jeg prøver at se her. Prøv at se, om vi kan bygge. Prøv at bygge den der. Jeg mangler sgu da noget andet. Jeg mangler lige en table color sample. Det skal vi da også lige huske. Dem har vi også hernede. Grønne samples. Jeg tror, jeg kun skulle bruge en. Det finder ud af. Bum. Så blev den lavet. Titanium. Bum bum. Jeg fylder bare hele inventory op her. Så har man titanium. Titanium. Og den der.
altså ikke godt køre. Jeg skal fælde noget byt. Det er lige til, hvad bliver der nu? Det er faktisk godt. Fik så lige hullerne der. Det vi skal huske på, det er som sagt, at jo dybere man også kommer, jo mere skal man huske at sørge for, at integrity restored. Draining systems initiated. Skal jeg hen og have fat i noget mere lithium? Det var det, vi havde her. Vi skal lige så godt reinforce den så meget, som vi nu kan rundt omkring. Får vi næsten også tømt.
lige skal. Der er flere reinforcements der. Sådan. Welcome aboard, captain. Velkommen på min bord, kaptajn. Eller... vi kan lige godt lægge den der der. Hvad var det, vi skulle bruge til at bygge af noget inden de her thermal? Altså lige her. Magnetite. Titanium, magnetite og aerogel. Jeg fik bygget det. Det kan vi godt lægge over igen. Så vil de bruge lige nu. Så jeg skal bruge noget titanium. Det skal bruge 5 stykker her, ikke? Jeg skal bruge noget aerogel. Jeg husker, som man siger. Og magnetite. Godt så. Spørgsmål, om vi kan bruge scanneringen til at se, om vi kan finde, om der nu skulle være noget magnetite i nærheden. Det ved man jo aldrig. Nickel, Geosax, lead. Nej, okay. Ja. Kvartron, skatterron. Igen magnetar skal jeg bruge. Range, copper over magnetar. Nå, noget siger mig, jeg skal lige... Jeg bliver nødt til lige at forlade min base ind, for nu skal jeg sådan ud på magnetite-jagt igen. Det vil sige, at jeg bliver nødt til at lige at sejle væk. Meld os ud på os. Slukker lige lyset. Engine. Powering up. Den er på 100%. Jeg skal lige vende kalorier også her. Vi skal simpelthen derhen, hvor der gerne skulle være en del magnetite. Og jeg mener, jeg fik da lavet en. En bøje, en kajbøje. Haha. Det var gas. Drivhusgas. Vi skal den rette vej.
når vi har gjort det, jamen, så har vi mulighed for virkelig at kunne udforske lavaområdet. Og jeg ved ikke, om man kan klare, om man kan, jeg ved, kæmpe mod den her store sea dragon, er det jo faktisk, dernede i lavazonen. Så det kan vi kun håbe på jo, selvfølgelig, at vi kan. Fordi den er jo det, det er noget af en bandit. Og nu skal jeg lave opgraderingen til min Seamoth også. Så den har mulighed for at komme ret dybt ned. Så skal en masse modifikationer til, før jeg kan sådan rigtig udforske i spil lige i øjeblikket der, hvor jeg er kommet til. For jeg ved, at hernede, der er noget, der er nogle alien structures et eller andet sted, men hvordan og hvorledes det fungerer, og hvorfor de er der, at det har jeg ikke svar på endnu. Og det er først nogle svar, jeg kan finde, lige snart jeg har fået lavet en masse opgraderinger til tingene her. Så vi skal den rette vej. Så tror jeg, jeg skal lidt ned, så jeg ikke rammer loftet. Vi kan se her, der er nogle alien structures herovre. Men hvordan og hvorledes det lige fungerer. Vi skal lige have noget mere tid til at kigge på, kan man sige. Men jeg skal lige have opgraderet en masse på tingene. Lige nu, der skal vi have fundet ud af, hvor vi kan få noget magnetite. Det gør Nas. Lige pas på herovre, der har vi jo... Lost River. Det lød voldsomt, det der. Hold da op, mand. Skal vi prøve at se. En masse rugel der, kan jeg selvfølgelig... Hvis nu var fræk, der er jo en gang imellem. Så fik jeg lige ud og tog det rugel der. Og nu skal vi se, er der mere rundt om? Er der mere her? Ej, lidt mere. Og Rugel, det bruger jeg til at for eksempel lave det her Aerogel, og det skal jeg for eksempel have for at kunne leve de her thermal plants eller termiske. Kraft. Enhed her. Så vi kan udnytte det termiske, der er nede i. Lava zone. Åh, for søren da. Det må vi nok hellere, fordi det gider ikke have, at vi lige vil dig sammen midt i sejlingen her. Okay, inventory full, så går vi her. Vital signs stabilizing. Det er jo godt nok ikke meget, hva? Klart lidt nu. Nå, lad os komme ud af det her. Den her hule. Som I kan se derovre, der er en Ghost Leviathan. Så jeg prøver at holde mig så meget som muligt herovre. Kører lige. Silent running her. For at se, om jeg kan snige mig forbi den, uden at den er lige der.
det, jeg skal dreje nu. Yikes. We have one lava. Men hey, skal vi ikke lave en aftale? Jeg vender tilbage igen med en ny video, lige snart jeg har været hen og få fat i noget med McIntyre og komme ned til basen og få opgraderet lidt. Så jeg håber, I bliver ved med at følge med her i den her dejlige undervandsserie Subnautica. Så husk at dele, like, subscribe, smid en kommentar dernede, hvis der er noget, I gerne vil vide noget mere om spillet, eller noget, I gerne vil se, jeg gør i spillet, selvfølgelig, så skriv endelig dernede i kommentarfeltet. Åh, den hakker lidt. Sådan er det, når der lager mod den her videoen. Men så jeg håber, at det er det, I vil. Så vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.